Kirsten Walter som Yvonne. Og så vil jeg gerne tjene kom til sig. Kirsten Walter, lige med Yvonne. Ja! Og i dag er der kommet et rødt kort, et rødt kort, et meget... Oh. Lad os se for moden. Lad os se for moden. Ja. Så nu siger... Vi siger 3-1 til Newcastle. Yes. Yes. God kamp. God kamp. Hvad siger man, velbekomme? Jeg er jo gagtigest. Nu er mig frem mega skub for at se meget spændende film i meter i sekundet. Og jeg er talsmand, som så viser, at det er her, vi skal være. Og bare kan vi lige vise alle de fyldte pladser, som er rundt i salen.